Velkommen til vores VIP Academy. Hvorfor overhovedet lave videoer om hundetræning? Det har jo altid fungeret ude på hundetræningsbaner. Ja, det har det. Men der er bare nogle øjensynlige fordele ved at træne det ud for videoer også. Og når jeg siger også, så er det fordi, at lave en kombination af at gå til hundetræning fysisk, altså på en hundetræningsplads, og kombinere det sammen med de her VIP-videoer, det giver bare et fantastisk resultat, og man kan tage det her med ud på hundetræningsbanen og træne det derude også. Det er rigtig fedt. En af fordelene er øjensynligt, at du kan træne det hele familien. Altså det er både mor, far og børnene, der kan være med, onkler, tanter. Sådan så I træner det sammen. Altså I træner det ens, den måde I træner på. Ofte så er det jo sådan, når man kommer ud på en træningsbane, så er det jo kun én eller moren og faren, der træner det, og børnene, de ser det ikke. De er ikke en del af det. Her, der kan de være en del af det. Her kan man være en del af, at vi træner ens, og det er, vi gør det sammen. Vi gør det, ja, på den samme måde. Og så er der jo også lige det, at den her repetering, det vil sige, du kan spole tilbage, hvis der er noget, vi var i tvivl om. Hvordan var det lige, hånden den var med det der? Hvordan var det lige, den var? Det kan du også få at vide på træningsbanen. Du skal bare huske, der er du kun én gang om ugen, i en times tid, max. Og så går der en uge mere, så skal du ringe til træneren, spørge, maile, gøre et eller andet. Her, der har du det lige med det samme. Og så spoler du bare tilbage, hvad var det, han sagde? Hvad var det, han sagde? Hvad var det, han sagde? Og hvad var det, han gjorde? Altså mig i det her tilfælde. Så det er altså en rigtig god grund til at træne ud fra videoer. Og så kan I jo også følge. Jeg kommer jo igennem så mange forskellige videoer. Hende Wendy, der ligger her, hun er jo 16 uger lige nu. Hende kan I følge i 2 år. Hvordan er det, jeg gør for at få hende til at være en høflig familiehund? Det har jeg jo gjort de første 8 uger nu, og det fortsætter jeg så en med, indtil hun er 2 år. Det kan I jo så følge. Men jeg har jo også, der ligger mange, mange hundrede videoer derinde på vores VIP Academy. Og det der også er, det er, at de hunde, jeg har haft i træning, ikke dem alle sammen. Bestemt ikke dem alle sammen. Men rigtig, rigtig mange hunde er rigtige hunde, altså jeres hunde, der har afleveret hunden, og så træner jeg. Der har jeg også vist, jamen hvordan skal du gøre, når du har udfordringen, når du har problemet og alle de her ting. Hvad er det, jeg gør? Og jeg kan bare sætte mig ned og sige til jer med det samme, at de her 6 basale øvelser, som vi er kommet frem til, at vi skal træne, det er med til, at vi kan tale hundsk i gåseøjne, det vil sige, at vi kan tale sammen. Og det er altså bare med til, at vi får en rolig hund, at hunden forstår, hvad du siger, og du faktisk også forstår, når hunden prøver at fortælle dig nogle ting. Så det er en rigtig, rigtig god grund til at se online hundetræning. Så jeg glæder mig til at hjælpe jer. Jeg glæder mig til at se videoerne derude, eller at I kan se videoerne derude. Er der nogle videoer, I synes, der mangler? Prøv at høre, så send os en mail. Når først I er derinde, så laver vi gerne en video. Det er jo ikke sikkert, at vi lige laver den ugen efter. Men vi skal nok lave det, fordi vi er her for jeres skyld, for egentlig at vise jer, hvad er det? Hvordan kan man opnå de forskellige ting? Så jeg glæder mig til at guide jer igennem det her hele familien. Så god træning til jer derude.